Der er lige en enkelt smuk mere i hvert fald, jeg vil lære jer. Og jeg har prøvet at vise den før. Men prøv igen. Det er der. Op mod stolen. Så hvis man flugter med bunden af den træpind her, så er der en lille hvid prik, der kommer. Jeg ved godt, det virker svært, men den kommer faktisk ret hurtigt. Og igen, når jeg kan, så tænker jeg alle sammen kan. Så er der en plads til at komme ud for kontrol B, hvis vi har lidt svært ved det, især de første par runder. Helt på væggen her. Lander den der. Bang! Hvis du så løber med ud, så frigår den altså. Men jeg tror, den er ret tilgivet. Jeg har prøvet at lave den forkert et par gange, men jeg tænker, man skal ramme deroppe midt i. Så bliver man ikke rigtig så gør det. Det er i hvert fald en ting, vi kunne begynde at bruge for lige at komme ud og få noget banankontrol, og så kan vi holde igen.